I min generation, så er det ikke bare et spørgsmål om at blive transporteret fra A til B. Det er faktisk mit frirum. Politiske tiltag kan være rigtig gode for omstillingen, men der kan også være en bagside. Så længe der skal tjenes penge på at sætte ladere op, så bliver det ikke fordelt i alle områder, og det skaber altså en ulighed.